Halløj og velkommen til. I dag der får vi vores første win, eller jeg får mit første win. I har sikkert allerede fået, fordi I er sikkert noget bedre end mig. Men jeg gjorde mit bedste, og det lykkedes endelig, efter jeg lige tiltede lidt i start, eller ikke tiltede, men der var en af gamesene, som jeg sagde, der var noget serverproblemer rigtig meget, hvor jeg var sådan teleporteret flere meter tilbage flere gange, og I får at se. I må i gang. Jeg har lavet en ny outro. Jeg lavede den lidt hurtigt. Det kan godt være, den bliver ændret. Men der var mange, der sagde, at jeg skulle ligesom stå og danse sådan omkring den her statue. Og det tænker jeg, det gav egentlig god nok mening. Så det har jeg prøvet at gøre lidt. Problemet er bare, det er dumt. Det er svært at få til at se godt ud, hvor man kan se hele ham, uden det ser mærkeligt ud, at hun er for lille. Så man skal jo zoome meget ud. Så det, ja, jeg har prøvet, og så er der lidt med at vandet. Jeg ved ikke, hvorfor man, når man emoter med high effects på og sådan ting, så ligner det, at man kan se det i vandet. Men når man ikke rigtig tænker over det, så tror jeg ikke rigtig, man lægger mærke til det. Ja, det kan godt være mig, der er sådan lidt omkring det. Men jeg har prøvet, og hvis det ikke er god, så må jeg altid skifte den. Så jeg har også ændret mit profilbillede. Hvis I kan se det, der viste jeg i sidste video, at min gode veninde Billy, hun har simpelthen lavet en tegning af mig. Af min Minecraft-figur af det. Men den ligner også meget mig sådan generelt, udover 3D-brillerne. Dem bruger jeg i Minecraft, og jeg går lidt 3D-briller. De synes, de er seje. Så dem fik jeg på. Men så ligner dem mig meget godt. Så den har jeg brugt, og jeg bruger den også på Twitter. Jeg bruger den også på Instagram. Så jeg prøver at bruge den på YouTube, og så må jeg se, om jeg kan lide den. Om I kan lide den, ellers så må jeg skifte tilbage. Men det, altså, jeg kan meget godt lide den. Så skal jeg måske lige have fundet et banner, der passer lidt bedre til. Som jeg kan også meget godt lide min nuværende banner. Men jeg synes, den er meget sød, så den beholder vi i hvert fald lidt tid, så må vi se på det. Men ja, lad os bare komme i gang. Jeg kan godt lide en feature, de har tilføjet, at musikken faktisk fortsætter, hvor jeg har en krone. Sluttede jeg med en krone i går? Det må jeg have gjort. Jeg forstår stadig ikke helt det med den her krone her. Udover det der rart, når man får lidt ekstra XP, det kan der noget. Jeg er nok også mere XP, som vinder med den, kunne jeg forestille mig. Jeg forstår stadig ikke, hvordan de kom, altså hvordan de lige pludselig er der. Fordi de skal jo komme på en eller anden måde. Altså, jeg har fået mere nakfolk, som har den. Men hvor har de så fået den fra? Altså, den første skal jo komme et eller andet sted fra. Siden sidst, der har jeg simpelthen lige været inde i hvad hedder det? Team Rumble. Det er også, at man kan gøre det i Battle App, det ved jeg ikke. Men jeg var lige nødt til at load hele mappet, fordi jeg havde noget gråt. Det tog lidt længere, end det plejer. Fordi det var et helt nyt map. Der er mange mennesker. Okay, det var den her, der fik mig dræbt på et tidspunkt. Men som vist healede, right? En god chat. Hele vejen op til fuld, tror jeg faktisk. Ja, det er meget nice. Jeg kan godt lide de nye healing items. De er sjove, de idéer, de har tilføjet. Det kan noget. Men hvad er jeres yndlingsen af våben indtil videre? For der er jo to af jeres, der er to shotguns. Og så resten er der en af. Right? Ja, tror jeg. Ja, altså det er klart mit. Fordi den skyder bare så meget hurtigt, den her AR. Shotgun er jeg stadig lidt i tvivl om, men jeg føler bare ikke, den anden skader noget overhovedet. Hvor skulle det bare mig? Ja, okay, fedt. Der er bare personen med den bedste ping og nogensinde. Okay. For alle væk first try. Jeg savner stadig. Det er ikke måske bedst med penge. Det var bare sjovt at spille. Det var det altså. Jeg har ikke noget mod at tabe overhovedet, men det med det er sådan nogle edit gamers, så det bare for alt first try. Det er bare lidt frustrerende nogle gange, synes jeg. Men en ting, altså det virker som om, at de har tilføjet, som jeg efterspurgte, det er 100% chest-spawn. Jeg ved det selvfølgelig ikke, fordi jeg kender ikke alle spawnsene, men det føles som om, at der er mange chests. Jeg føler til gengæld, det er svært at finde skjold i de chests. Men det er måske, fordi der er så mange af de nye healing items, der healer HP. Og så kan jeg da ikke gøre mig til den sniper. Hver eneste gang jeg bare skyder et skud, så reloader jeg. Og det gør jeg automatisk. Altså, og som den gør det, altså det er mig, der trykker reload. Jeg kan ikke lade være med det. For det er vant til, når man lige skyder med en sniper, at man så reloader den. Men der er det ligesom om, at den her del af mappet, den holder trenden med dobbeltnavn. Og så er der det her. Og der er lige den her ene hernede. Men ellers, det der, det er ikke dobbeltnavn. Det der, det er egentlig bare et navn. Det er The, det er jo sådan en tilføjelse. Sanctuary, det er bare et enkelt navn. The Daily Bugle. Det kan godt være, det betyder et eller andet i forbindelse med Spider-Man, så der er så meget whips derovre og sådan noget ting. Men lame. Men det virker bare lidt mystisk, synes jeg faktisk. Der er dobbelt lama. Jamen, den ene lama der, den er væk. Der var jeg åbenbart affærdigt på. Det synes jeg ikke, jeg var overhovedet. Hvor den anden, der var herovre. Jamen altså, jeg får jo ikke den her. Jeg tænker, jeg er nødt til at spare min skud, men... yeah. Ja, yeah, så er der folk på sniper, der afstår tog skud på mig. Åh ja, du. Yep, super. Fuck, det lækker! Ja, men når jeg ikke den der lame, altså. Altså, hvad fuck? Der er bare to for sko. Der står en deroppe og en deroppe, mens massen sniper bare skyder på mig. Der er to lamer, jeg ikke fik. Ja, men altså. Jeg har set, der er for tre forskellige sider, der får det skyder på mig med snipers. Altså, hvad? Okay, hvad sker der? Det lækker af helvede. Vi er bare teleporteret tilbage. Ja, altså teleportering. Vildskud. Der hænger det der kryds mere. Det er vigtigt. Ja, det er en meget spændende server. Jep, selvfølgelig. Altså... Altså, der er 100% chance for, at når de prøver at tage min væg mindst 3 gange, så har de fået den. Altså... Og når det er omvendt, så skal jeg bare bruge 20 forsøg. Jeg ved ikke, hvorfor... Det er så dårlige penge, har jeg ikke. Det kan også være, det der kan sagtens være, fordi serveren laggede. Fordi, altså, kæft, jeg teleporterede rundt hele tiden. Men det er da frustrerende. Det er det der. Ej, der er virkelig chests overalt. Så jeg tror, altså, det må være en ting. 100% chestborg. Jeg kan simpelthen ikke se, at der skulle være mindre. Den her kan jeg så godt lide, den der. Den er jeg blevet lidt fan af. Okay, der er et eller andet her. Der står, der er noget her. Det er snydt. Der er ikke noget. Okay, altså ned ad bak, der kan det altså noget. Der er man sgu hurtigt. Er man så hurtigere med chili? Mm, det er lidt svært at afgøre. Jeg synes ikke, det er særligt hjælpende, det der slide-ting. Jeg føler, det er mere irriterende. Det var ikke meget damage. Jeg tror, man skal ramme headshot med den, for den gør meget damage. Okay, en her. Uha. Kommer til at gå ondt dernede. Jeg kommer til at gøre rigtig ondt dernede. Yes, sir! Var det verdens mest episke win? Nej, men jeg har strugglet. Så vi tager det med. Og jeg har fået en krone. Hvordan fungerer de der kroner? You earned a victory crown. Nå, så hvis man vinder, så tager man den med til næste game. Ah, det er sådan, man får dem. Nå. Se, det giver god mening faktisk. Så fik jeg sgu også mit første win. Let's go. Og så kan vi se Victory Umbrellaen. Jeg ved allerede, hvordan den ser ud. Den er pissehammerende grim. Men... Den er faktisk rigtig grim. Men det er også ligegyldigt. Vi har fået den. Hvordan fungerer det så? Har man så fået sådan en emote? Eller hvordan får man den? Sådan lidt. Det skal jeg lige finde ud af. Ah, okay. Så jeg har lige undersøgt, hvordan det egentlig fungerer. Så nu ved jeg det til en anden gang. Fordi vi stopper lige her. Nu har jeg fået win. Det er fint tilfreds med. Men i solo, hvis man kommer i top 4, så får man sådan en Victory Crown. I duo, der skal du komme i top 2, og i trio squash, der skal du vinde, så får man sådan en. Og så skal du vinde med den, for at få den der emote. Men du kan også godt, hvis jeg nu har... Der lå en på jorden i det game der, det tror jeg ikke, der gjorde, det kan være, jeg overså en. De glemmer ikke så meget, jeg ikke altid lige kigge på mappet. Men hvis de ligger der, man samler en op, og man så vinder, så tæller det også. Man behøver ikke have sådan næsten vinde, og så vinde bagefter. Man kan godt bare nakke en, der har vundet, eller været tæt på, og så få den vej igen. Så det må være mit næste mål, det må jeg få sådan en Victory Crown Royal, eller hvad det hedder. Ja, men vi fik også win, og det er jeg godt tilfreds med. Så Så ja. Tak for at se med på videoen. Hvis du kunne lide den, må du meget gerne smide en like, hvis du står pris på. Og så må du have en rigtig god dag. Bye bye.